In hot down Mississippi, surrounded by four walls that ain't so pretty. His parents give him love and affection to keep him strong, moving in the right direction, living just enough for the city. His father works some days for 14 hours, and you can bet he barely makes $1. His mother goes to scrub the floors for Mandy, and you can bet she hardly gets a penny, living just enough for the city. Ja, er der lyd her? Ja. Okay. Alle fra afdeling 8 bedes komme til mødelokalet inden for 5 minutter. Ja, og det var afdeling 8 til mødelokalet inden for 5 minutter. Ja, tak. Tak. Hvor slukker jeg den her? Bare tryk på noget knap. Den er lige der. Okay, ja. Men på den igen. Vi er jo nødt til det. Der er ikke noget at gøre. Ja. Altså det jeg sagde til sidste møde, ikke? Altså jeg tænker bare 10% af lønnen, jeg tror altså godt det kan lade sig gøre. Og så kreativ kantine. Altså jeg tænker... Tager du da kraftedme sammen. Vi har snakket om det her. Vi har været igennem 7 afdelinger indtil videre. Og du snakker stadig om, hvordan vi kan gøre det anderledes. Der er ikke nogen udvej. Vi har ikke nogen penge. Kan vi godt lade mig snakke penge? Prøv at høre her, det er jo helvede, ikke? Altså, du ved det så godt som jeg. Vi har været her i, jeg ved ikke hvor lang tid, vores forældre, Parker og Cooper Company, ikke? Altså, vi kan jo ikke bare lade det være, vi kan jo ikke bare lade det ligge, vel? Og det er jo ikke kun os, det er jo også arbejdernes selskab, ikke? Og jeg tænker bare, at... Altså... Nå, vi kommer til os. Jeg tænker på, må jeg måske kunne starte intro her? Nu. Bare, jeg skal nok lige sådan helt kort, og så skal jeg... Den her ene gang. Den her eneste gang. Så ikke noget med at give dem falske forhåbninger. Ikke noget med nogen fucking kantine. Direkte. Kom ind! Godmorgen. Velkommen til. Vi skal bare sætte jer ned. Hej. Kunne I tænke jer noget kaffe eller te, eller... Nej tak. Nej, men vi har tilkaldt til det her møde, fordi at vi vil gerne snakke mere om firmaets fremtid. Det er sådan, at vi står jo i en krise, og det kommer til at have betydning for os alle sammen. Altså, dermed ment, at det der vil vi gerne drøfte med jer, og altså, jeg tænker lidt, at vi kunne gøre det sådan, at hvis nu vi tog de 10% og i vores så en kreativ kantine. Ja, altså, det jeg mener med kreativ kantine, det er mindre portioner, flere farver. Altså flere farver, for at nok grøntsager, jeg ved det, og frugt, og så lige lidt pinjekærne og ristepande, jeg er helt vild med det. Kan du godt sådan komme til sagen, vi har faktisk noget arbejde som forældre? Selvfølgelig. Jo, ristet pinjekærne på pande, det er simpelthen så lækkert. Og så kunne vi jo måske tage lidt. Nej. Jo, altså...
vi skal lukke. Og, men vi håber kun, det bliver for en stund. Ja, John. Men hvad med mor? Hun har jo kun mig. Nej, det må da ikke godt. Det er jo også dejligt vejr udenfor. Nej! Okay. Vi har arbejdet på de her regnskaber i meget lang tid. Altså, Parker, jeg ved ikke, hvor lang tid du har siddet med de regnskaber. Vel, du har siddet og gravet ikke med næsen. Er det ikke rigtigt? Jo. Vil du have noget vand? Ja, jeg kan godt se de regnskaber. Jeg vil gerne se de regnskaber. Det kan jo ikke være rigtigt, at I kan få det til at gå op. Vi slider og slæber ned i det værksted flere timer om dagen. Det kan ikke passe. Det er rigtigt. Der er ikke nogen penge. Det kan ikke lade sig gøre. Tallene taler for sig selv. Der er ikke noget. Det kan jo heller ikke være rigtigt, at du skal sidde op på dit kontor på din flade røv hver eneste dag, mens vi slider og slæber for dig. Hvor lang tid har I vidst det her? Jeg har kun været ansat i 9 måneder. Der må det være en anden udvej end det her. Altså, vores mål er jo faktisk, at vi måske kunne åbne om et år, ikke? Igen. Så. Jeg er glad. Men hvad med byen? I kan ikke bare sådan lukke ned. Hvad skal der blive af vores familier? Hvad skal der blive af mor? Hvad så? Han har fat i noget. Altså, har I en respekt? Det handler kun om penge, gør det her? Altså, det er typisk dig. Kun om penge det hele. Jeg vil godt se de regnskaber, jeg vil godt se dem nu. Du får lov at se de her regnskaber. Så gider jeg kraftedme heller ikke høre mere fra dig. Høre fra mig? Du kan tro, du kommer til at høre fra mig. Min familie har arbejdet her i generationer. Tror du, jeg bare vil lade den her flyve hen, som den er? Tror du ikke, jeg har prøvet at få det til at gå op, det her? Jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og jeg har prøvet, og jeg har kæmpet med det her. Jeg har lagt mere indsats, end du har i det her. Du skal fandme! Du skal fandme! Jeg er din chef! Det er mig, der har kontrol over det. Det er dig, der bestemmer her. Du har ikke nogen ret her. Jeg bestemmer det. Det er dig, der skal stoppe først. Jeg er okay! His sister's black, but she is tough, not pretty. Her skirt is short, but Lord, her legs are sturdy. To walk to school, she's got to get up early. Her clothes are old, but never are they dirty. Living just enough for the city. Her brother's smart, he got more sense than many. His patience long, but soon he won't have any. To find a job, it's like a haystack needle. 'Cause where he lives, they don't use colored people. Living just enough for the city. Det er jo ikke fordi, de er dårlige arbejdere. Men er der virkelig ikke mere, vi kan gøre, hva'? Er det virkelig sådan, at vi skal splitte dem ad? Altså, det handler jo ikke kun om os, vel? Altså, det handler om dem, Parker. Det handler om deres familier
og det handler om firmaet, om byen, og det... Altså, det er jo ikke følelser og minder og alt det, vi har haft her, de har haft her. Altså, jeg kan ikke forstå, at det skal ende her. Det bliver det nødt til. Der er ikke noget at gøre. Living just